sted nede i Gummibåden. Jeg sætter altså ikke telt op. Det kan være, at jeg gør det nogle steder, der kommer ind på, at det kan ikke alle steder, du ikke sætte telt op lige her, for eksempel. Det er ikke alle steder, men det er det, man lige må finde. Klar, så sætter heller ikke telt op der, hvor lige hvor der er hus og sådan nogle ting. Jeg har også tænkt mig at bruge det her Google Map, hvor man kunne have på sin mobil eller en iPad et eller andet der, så man kan se sin position. Yes, så kan man komme rundt her. Nej, jeg har også en skadet arm og skulder, så der er jo ikke lige det bedste, at jeg skal padle. Og ikke padle 1000 km, så er det altså godt at have sådan en motor, der kan aflaste min arm. Det er så Gudensø. Gudensø går op i Ry Møllesø, der ligger Ry by her. Og Ry Højskole ligger lige nede til vandet her. Den her ligger Ry Højskole her. Koster 1950 kroner om ugen. Og de har faktisk en friluftslinje på Ry Højskole med kajakker her. Du kan se, deres kajakker ligger her. De har sådan en friluftslinje med kajak, mountainbike og så laserindmulighed så. Men du kan ikke sejle. Du kan godt sejle med motor her, tror jeg. Jeg har set, der ligger motorbåde rundt her. Joller, der har en pointsmotor på. Der ligger motorbåde, men ikke så mange her, men det er fordi, du ikke kan komme op til Silkeborg her, fordi der er en dæmning her. Yes, det er Ry Møllesø, og så er jo den her dæmning her. Du kan ikke komme her fra motorbåde, kan du sejle herfra. Op til Silkeborg har vi Ry Marina her. Det er motorbåde, de fleste af dem her. Sådan nogle kabinebåde, der er altså både toilet i de lidt større, der er både toilet og pantry, fire. Der kan både være fire og seks køjeplads. Der er pantry, køkken, og så er der toilet også med brusebad. På de store af dem, som de her. Det er sådan en sejlbåd, det kan du se. Det er sådan en lille kabinebåd. Men nogle af de her både, de er så store både, de er så dyre både, kan nemt koste langt over en halv million, det gør de. Sådan en på 6-7 meter kan så nemt koste over en halv million. Fra ny af. De er dyre, jamen sådan nogle som de her, det er ikke, det er sådan nogle på 6-7 meter. De er ikke små. Nå, men jeg har kigget masser af tid, men jeg vil hellere tilbage til Ringkøbing Fjord, for jeg har lavet, man kan prøve at se det video, der hedder, jeg har lavet. Jeg har en folder, der hedder Monko TV i Jylland, Silkeborg. Det midtjyske søhållandskab. Og der kan du se, der kan man sejle med motor her. Det er så Birksø, op igennem Møllover her, Gudenåen. Rosvik. Det er så den store Julesø, jeg har lavet, og der har vi Laven station. Der er sådan nogle øer her, Julesborg og Ale, men jeg har kigget, jeg var heller op til at bruge min tid på, på Ringkøbing Fjord. Der har vi sådan en kanal her. Svejbæk Færkoloni, og så ligger der en campingplads også her for eksempel. Skyttehuset, camping og café. Der kan man ligge lige ned til skuen, og det er et telt, der er her. Kan en skummibåd være her. Der er en krog og sådan noget, men jeg har lavet to timers video, hvor jeg kigger på alt det her grundigt. Meget af det her, det er private bådebrugere. Det er private hus her ved et dyrt område om lidt. Det her, det er sådan nogle små bådelav. Dem er der mange af her. Jamen, herfra må du sejle med motor for Ry op til Silkeborg dæmningen her. Der har vi et dyrt område, tror jeg, der hedder Sejs. Svejbæk og Sejs. Er der sådan et dyrt område her, hvor der ligger sådan et dyrehus.
Hele vejens læge her med det så private bådebord, det ligger så i Seis og Zweibæk. Ligger der en masse dyre huse langs den kanal her på den her. Det er sådan nogle huse til 5-10 millioner, det er sådan nogle rigtig dyre huse. Har jo kigget på dem her, men det er så private, det er jo ikke bare et sted man kan ligge ind. Det er privat. Det er privat hav, man må ikke bare, det er privat bådbro, yes, det hele her. Og et hus her, de har så mange både. Det her, det er sådan noget, også små bådelav. Og ude i Indusø, der ligger havkajakskolen Silkeborg. Silkeborg Sejlklub. Ja, så var der også nede ved Ry. Der var også en anden sø her, Knudsø, det glemte jeg. Man kan muligvis komme igennem her med en kano op til Knudsø. Der ligger Ry Sejlklub. Ry Sejlklub ligger hernede i bunden her med sejlbåde og sejljoller og sådan noget. Men de kan ikke komme ud, der er også for mange forskellige søbade i hele det der midtjyske søhollandskab. Der ligger alle mulige strandbade, bare søbade. Det ligner sådan et Knud Hule strand. Og sådan et Knud Hule badehotel. Det har jeg jo ikke sådan lige penge til at lige indlogere mig på hotel. Det bliver sådan noget med telt og campingplads og sove med gummibåd. Det ligner så en campingplads, der har vi også Birkehede Camping. Det koster sådan 150 døgnet, og der har de faktisk også, det er nok deres bådebro her. Og det ligger så i Knudsø der. Så der er Spattis og Julesø tilbage der, og det der Zweibæk og Seis. Og så op til det her sø, hvor det er Balsavik. Ja, med sådan en lille kanal her, der hedder Klyvers kanal. Jeg kan ikke nå at få det hele med, fordi jeg er træt. Det sidder en 30 grad varme lejlighed. Det har jeg gjort det til dagen nu, det er træt af nu. Jeg har ikke optaget så meget video for Ringkøbing Fjord. Men der er sådan en lille kanal her. Man kommer ind her med en kano, og man kommer ind her også. Se, der ligger kano og alle mulige steder her. Man kommer ned i bunden her. Man kan så også bare slæbe en kano over her, hvis man har lyst. Og du kan ikke komme videre her i en motorbåd her. Du kan, men du kommer ind her måske. En kano kan du komme ind her, eller en kano gummibåd kan du komme ind her. Der ligger også en kano her. Så det er selvfølgelig nemmere med en kano, men det må jeg prøve at undersøge, om man kan sove i sådan en aluminiumskano, og hvor meget den koster. Altså sådan en gummibåd koster jo alligevel, altså skal en ordentlig en, koster det 5-6-7.000. Så det kan da godt være, at jeg kan få en aluminiumskano til det samme brugt. Men jeg skal også bruge den til noget andet, når jeg skal bruge den i gummibåd også. Inde i København og andre steder, jeg skal have den med på en cykelvogn. Yes, og der er sådan noget, her kan man selvfølgelig også bare slæbe sin kane over her på en eller anden måde her. Man kan bare trække den. Den aluminiumkane kan man bare slæbe over vejen jo med hjul på. Der er stor søbad her. Så er Almindesø, der er også søbad her. Øster og Vester søbad. Med kiosk. Det kan man jo også ligge her. Endnu et søbad, og så ligger der også et sø her. Men så går det mod det her, så Rindstrup går så mod Silkeborg her.
Så er vi sådan set der i Silkeborg nu. Der ligger alle de der private huse. Det er så mega dyre huse med privat. Der er Silkeborg Roklub her. Det er så baglandsroer, og der ligger også en kano- og kajakklub. Nej, jeg ved ikke, om man kan være så fræk og bare melde sig ind i en eller anden kano- og kajakklub. Og så bare låne en kano 2 måneder, det tror jeg, den går altså ikke. Der ligger en kano Silkeborg Kajakklub her. Og ligger også en campingplads her. Vi skal ud nogen camping. Yes, så er vi sikre på, at man kan ikke komme videre her med en motorbåd. Så er der en sluse her. Det er så til kanoer og gummibåd og små joller. Det er så en sluse, jeg kan ikke komme videre her med en motorbåd. Så er der en sluse her op til Silkeborg Langsø. Man skal til højre her mod Kattegat, men der er så også Silkeborg Langsø fortsætter her. Man kan komme helt ned på den, og der er også noget å her. Til Ørnsø her. Det kan man fortsætte helt der. Og ja. Men at man skal til højre her. Se hvor langt søen ned i Gudenåen her. Så man kommer til næste sø. Det er Tangesø, tror jeg det hedder. Nej, det er Smingesø, og så kommer der en Tangesø. Det er så Kongsbro. Nej, Tangeå. Og Tange Å. Gå ud i Tangesø. Der er sådan en stor sø her, så fortsætter Gudenåen op, og der ligger Tange her. Tange Roklub. Nej, jeg ved ikke, om man kan være så fræk og bare melde sig ind i en kanoklub. Og så skal man jo aftale med klubben, om man må. Har vi simpelthen Tange Å her, så må man aftale med klubben, om man må låne en kano 2 måneder, og så lægge et par 1000 kroner i depositum. Der har vi simpelthen Tange Å her. Men det er jo til en kano. Det kan man jo ikke med en gummibåd, det er for lille. Det kan man med slæbs og en mediumskano. Yes. Det kan jeg ligge og kigge på, hvor det rører hen, den over der. Tange over, hvor den løber hen. Den løber syd for Rødkærsbjørn Bro. Det må jeg kigge på en anden dag, hvor den løber hen. Den går så Bjerringkron, Ulstrup. Den løber så til Randers. Så er det Randers her, så tror jeg, man efter her må man bruge motor. Og det er en motorbåd, der ligger her. Det er der også. Det må jeg prøve at finde ud af, hvor meget ned man må bruge af motor, om du må sejle en motor her. Nej, prøv at se, der er kano og kajakklub, Guno. Man kan jo være fræk og bare melde sig ind. Og så siger man, at man skal på kanotur til Hvide Sande. Så skal man, så er det op, så er det til Gudenåen op, og så ned af Skjern Å.
Det kunne man godt også, det må vi lige tænke over. Men når jeg er her, det er Randers, der er altså langt ude til Randers Fjord. Altså Randers Fjord, det er hele vejen her til Kattegat. Men jeg troede faktisk, det her, det var sådan en blind fjord her. Der er der ikke, der er faktisk en å her, det er den, vi lige kigge på. Den hedder Allingå, den går helt ned til 40-50 km nord for Aarhus. Det er det, jeg lige vil vise, men når jeg er her, så er min plan var at sejle gennem Randers. Så ud til Randers Fjord her. Det skal jeg i hvert fald, hvis jeg skal gøre det fra Hvide Sande af, eller sådan noget, så skal jeg. Fra Vesterhavet til Kattegat her. Til Udby Høje Løsbrohavn her. Ja, så tør jeg ikke at sejle længere ud, fordi der er så Kattegat det her. Jeg skal ikke have motorstop og drive ud her, det duer altså ikke i gummibåden. Har vi anholdt her, og det er jo Kattegat, der kan jo kæmpe bølger, og der kan jeg jo vælte, så drukner jeg og dør. Så det har jeg ikke lyst til, jeg skal ikke begynde at sejle ned langs nu kan jeg ikke finde den havn der, det er også sikkert forkert fjord. Det er Maja fjord, jeg har gjort igen, yes. Nej, det er for farligt at begynde at sejle ned langs kysten, fordi den gummibåd kan få motorstop, og så kan jeg drive ud. Det kan jeg. Og det er også det, når jeg skal sove. Jeg kan ikke bare smide et anker ud her og ligge og sove ved stranden. Det kan jo være høje bølger og alt muligt. Så jeg tænkte mig at sejle tilbage her. Den der grundfjord, og så kunne jeg sejle ned her. Allingå her. Den fortsætter ned mod Aarhus. 40-50 km for Aarhus, det jeg kan pakke hele min gummibåd, kan jeg jo pakke sammen, og så har jeg sådan en trækvogn med. Den flyvende Aarhus. Så har jeg sådan en trækvogn med, der kan klappe sammen, som kan holde 80 kg. Så kan jeg putte hele gummibåden og motoren ned i den, og så kan jeg gå ind til Aarhus. Så er der en anden Allingå her. Yes. Men jeg behøver sikkert vise hele vejen, men jeg ved hvor den stopper, og det er så tæt på her. Der er vi Nordjyske Motorvej her. Jeg tror, hvis den går videre, så går den tilbage igen. Se den der Nordjyske Motorvej nærmere os nu. Jeg har jo kigget på det, jeg ved hvor den stopper hen, så det er bare lige for at følge den. Nej, den stopper her, det troede jeg så, men det fortsætter, så jeg troede den stoppede her. Du kan se åen her, men jeg tror faktisk, at den fortsætter på den anden side her. Det så jeg ikke lige. Men det kan man altså ikke sejle her. Men der er altså lidt mere å her. Man siger, at den stopper her, og så pakker man motorbåden sammen her. Nej, ikke motorbåden. Gummibåden og piller pointsmotoren af, og så trækker man på den trækvogn op i plantagen her. Igennem lige her, så lige rundt op til vejen her, og så op til vejen her. Op til Randersvej, tror jeg den hedder. Nej, Landevejen, det hedder så Randersvejen eller nu der. Så går den her og går ind til Aarhus. Så man ser, hvor vi er her. Vi er i Hadbjerg, hedder det her, Hadbjerg. Så har vi simpelthen Aarhus hernede. 40 km. Der så her, hvor den der Allingå stoppede her. Det kan man nok kun i en kano, så vader man simpelthen nedad her, der er cykelsti. Så går man ind mod Aarhus.
40 km, så med Skyby her. Og så har vi Aarhus Å hernede.